Yes. Er vi klar? Jo. Goddag. Goddag. Hvad hedder jeg? Vi hedder Demokratisk Centrum. Og hvad er jeres politik? Vi er et centralbaseret parti, men med hensyn til globaliseringen, så er det jo sandt, at det er en realitet i vores fremtid. Og vi bliver nødt til at acceptere og bearbejde de udfordringer, der kommer fra fremtiden. Vi vil gøre det mere attraktivt at starte virksomheder i Danmark, i stedet for i udlandet. Det vil vi gøre gennem kontrolleret økonomisk støtte til nystartede virksomheder. Og så vil vi nedsætte renten på virksomhedslån. Men for at modtage de her virksomhedslån, så kræver det et 3 måneders kursus i virksomhedsdrift. Hvert år så mister Danmark 3.000 højtuddannede, der flytter til udlandet for at arbejde. Og derfor så mener vi, at man som minimum skal arbejde i landet lige så lang tid som ens uddannelse. Det vil sikre os, at vi holder vores veluddannede arbejdskraft inde i landet. Vi fordeler den formue, som uddannelse skaber os. Når I siger, at I vil sænke skatter på erhvervslivet og for at give friere rammer, ikke? Er det så, skal vi se det som et udtryk for en liberal politik, eller skal vi se det som et udtryk for, at I vil have erhvervslivet på fod igen nu, hvor vi er i lavkonjunktur? Vi skal se det som, at vi er i hvert fald på vej mod lavkonjunktur, så vi har brug for at få kickstartet nogle virksomheder for at skabe flere arbejdspladser. Og for at skabe mere attraktive arbejdspladser, så det ikke er så fedt for en virksomhed at sende sin produktionsudvalg. Ja. Hvad mener du om outsourcing, at vi bruger arbejdskraft i udlandet? Jeg mener, at det kan være rigtig godt for vores, både for vores økonomi, men også for vores fremtidige produktion. Men vi bliver nødt til at skabe det og holde virksomhedernes base i Danmark. Det er rigtig farligt, hvis vores højtuddannede flytter til Danmark. Først skaber virksomheden der. På den måde kommer udenom vores skattesystem. Tak skal du have.